Hallo folkens, det er Flødebollen her, og i dag skal vi prøve at spille Smashing Simulator X-siden. Og jeg har en eller anden sten i hånden, og så skal vi klikke til at smadre. Og hvad så? Nå, vi skal collect 200 coins. Okay. Så smadrer vi da bare den her bænk. Og så kan vi gå herover. Og så kan vi skrive noget bedre næste dag. Kan vi så købe en telefon? Ja. Jeg ved ikke, hvorfor man gerne vil smadre med en telefon, men... Det gør vi. Og der var også en kode. Skal se, hvor det vil tage den indhænden af. Hvor satte man koden ind her? Autotog. Okay. Ja. Hvad er det her? Det er teleport. Så her. Ja, det er rewards. Hvor indtaster man koder hen? Her det er trading. Det her det er badges. Det her det er pet inventory ting. Er det herinde måske? Nå, det kunne det selvfølgelig godt være. Ja, her var det. Hvor var det? KK2, var det sådan den var? Det var det. Vi har fået et eller andet. Jeg ikke ved hvad jeg er. Vi har råd til at købe ægget herover, så lad os gøre det. Og vi har ikke... Vi ser, fordi jeg så, det ligner lidt pæst som land, så vi skal lige se, om vi har noget held. Det har vi ikke. Jeg har råd til at ægge det, det har jeg ikke, men jeg kan tage den på, eller den her på. Så har vi råd til at købe en til. Lad os se, om vi får noget bedre. Det er også 10.000. Så køber vi den her. Ja, det er præcis det samme. Spartabelt. Hvad god er det? Og smashing. Nu får vi lige nogle flere penge. Hvor er det? Og vi har fået en... Hvad har vi fået? Double lock. Så har vi fået double lock. Gem lige noget til mig. Jeg skal også smadre noget. Claim, og claim, og så
skulle vi købe golfbolden. Og så har vi råd til det næste æg. Pik, hvor god er sådan en. Og den er lige så god som Sparta. Jeg prøver at se, hvad kostede det at komme herop. Det kostede 100.000. Hvis jeg nu spørger 40.000 sammen, eller 50. Så har vi allerede nu. Fordi så vil jeg prøve at bruge lock, så kan det være, at vi får nogle bedre bets. Skal vi se, så skal jeg herind. Nej, herind. Så ser vi news, og så kan det være, at vi får et bedre bet. Det er en ko, som er common. Pig, som er common. Tror vi ikke noget, der er bedre? Jo, en rare chicken. Som er common pig, okay. Så kan vi claim her. Kan man klikke equip best? Det kan man. Har vi råd til en bedre ting end golfbolden? Det har vi ikke. Men lad os lige få råd til det. Det kan vi hurtigt få råd til. Det har vi råd til nu. Prøv at se, om vi kan få 100.000 sammen. Det kan vi hurtigt, tror jeg. Nu er jeg altså lige gået op og får den der. Så der er vi ud noget med at unlocke nye æg, ikke? Og se, det går lidt langsomt der. Men ved du hvad, lad os lige gå ned og få noget, der er bedre end vægten. Måske også nogle bedre æg. Start med et æg, fordi vi har lockeren stadigvæk en lidt endnu. Så vi kan købe den her. Jeg tror lige, vi venter 3.000, fordi så kan vi købe to. Sådan der. En fox. Og en fox igen, okay. Nå, lad os se. Vi kan klemme den her. Den gav ret meget faktisk, tror jeg på den her. Nå, kan vi så købe en banan? Det kan vi ikke engang her, men vi kan lige equip de bedste. Det har vi jo ikke engang equipet de bedste.
den ting vil jeg heller ikke lige at kigge på. Men lad os lige smadre ting med en banan. Kan man egentlig nå noget herinde? Hvad er det herinde for noget? Man kan ikke komme derind, eller hvad? Det ser jo bare ud, som om man godt kunne komme ud. Nå, og kan vi egentlig... Nå, ikke den der. Den der. Og der er gratis teleport. Ja, ja, ja. Jeg var ikke klar over, at en banan var så kraftig. Nu har vi 1 million. Lad os gå tilbage til office og se, hvad vi kan få af. Den der har vi ikke råd til, så tager vi da bare det her æg. Kan man ikke gøre noget med dem? Nu har jeg jo 3 af dem her. Ja, det er jeg godt klar over. Men kan man for eksempel fuse, eller equippe, eller upgrade? Hvad er det der? Nu fik jeg de der mærkelige ting igen. Og tænk mig den næste. Vi skal have den næste, hvad hedder det, objekt. Det koster 2,5 meter. Basketball object. Og så har vi lad os lige komme tilbage til office, vi har råd til at købe nogle ting. Kan jeg købe fodboldopdækning? Det tror jeg, jeg gør. Fordi så kommer vi hurtigt tilbage igen. Og så
skal jeg bare have? Skal jeg have? Skal vi spare 10 minutter sammen her nu, eller? Så skal vi spare sammen til nogle 5 millioner, og så købe 2 æg. Gør det sidste. Nu prøver vi lige 2 æg. Smart sådan. Fordi vi har stadigvæk lidt lok til værre. Så køber vi til flere æg. Det kostede ikke. Jeg troede, det kostede 2,5 millioner. Men så køber vi bare det æg, vi kan købe. Og håber, vi får noget godt. Og vi kan købe et æg til. Procent. Ja. Og så tror jeg, vi skal have 10 millioner sammen. Eller til den næste objekt. Jeg ved, hvad det koster. Hvad kan vi faktisk her? Nå. Ved du hvad? Så vil jeg faktisk gerne opgradere lidt af. Måske også os selv. Og nok også den der. Ej ja, se hvad der sker. Nu har vi råd til at købe til, hvad hedder det, lufthavnen. Det tror jeg lige, vi gør, og så prøver vi lige en gang. Altså, jeg er slet ikke stærk nok her. Men jeg tænkte nemlig, der var noget med det her at gøre. Så hvis vi nu prøver at tage... Ja, så kan man bruge kors, eller hvad? Hvad sker der så? Okay, og hvad fik jeg ud af det? Hvad fik jeg den der? Som faktisk er en lille smule bedre end den vi havde. Og vi fik også fået en rampad. Kan vi smadre noget herinde? Skal vi lige prøve at gå ned til office og se, om vi kan købe noget bedre? Og en baseball. Ej, den koster 25 millioner. Nå. Og den der koster 50 millioner. Nå, jeg tror, det passer nok også meget godt. Så jeg tror egentlig, at jeg vil sige... Jeg vil lige tjekke, hvad jeg bare fik. Ja, ja. Jeg tror egentlig, jeg vil sige, at det var det for den her video. Jeg vil sige tak, fordi I så videoen. Smid meget gerne en like, hvis du kunne lide den. Smid meget gerne en kommentar. Del meget gerne med venner, bekendte og familie. Hvis du ikke allerede har gjort det, så husk dig lige at subscribe, skorstræk og abonnere for fremtidig indhold på min kanal. Og så ses vi bare i næste video over eller livestream. Farvel, folkens.